Der er et eller andet hus her. Var det derinde, hvor der var den der power generator, eller hvad? Eller er det et helt andet hus? Der er bare alt for mange huse og bygninger på det her skide sted. Ashley! Okay, jeg kan høre hende. Og det er et nasty sted, det her, mand. Ash, I'm here. Where are you? I don't know. Are you okay? What the hell happened? Katte og alt muligt hænger op. I'm coming, Ash. Just keep talking to me. What happened? Chris, tie me up. I can't move. Ashley, I'm gonna get you out of this. Don't worry. I'm really scared, Chris. What happened, man? Hurry, please. Oh, crap. Oh. Chris, are you there? Hello. And thank you all for joining me. Psychopath. Tonight, we're gonna conduct a little experiment. Sort of test. Now for this experiment, we'll need the cooperation of our two test subjects, Joshua and Ashley. But we're gonna need one more participant to help decide which subject will live and which will die. Hvem skal dø? Hvem skal vi dræbe, folkens? I bestemmer, I bestemmer. Please, everyone calm down. It's all very simple. Christopher, you will find a lever placed directly in front of you. Say. All you have to do is choose who you will save. Træb drengen. Frank er sådan siger, træk pigen. En på hver. Har vi flere, der vil løbe til at... Chris, you can't let me die! Just give me a second, I can't think straight, just... Jamen, vi skal redde gutter, nu skal vi redde. Vi har en stemme på hver. Andre, der er med til at stemme. Det er sikkert den nye sorger. Lidt kan du kalde det. Kom så. Hvem skal vi dræbe? Hvem skal vi dræbe? Hvem skal vi redde? Hvem skal vi dræbe? Jeg skal skrive den, jeg skal dræbe, ikke? Det er lidt nemmere. Who do you want me to kill? Jeg har en på hver. Vi bliver nødt til at lige have en af mere, der siger noget. Pigen dræbe. For fire, hvor blev jeg Bob Marley og DG og pigen skal det jo kende nu. Ja, det blev pigen så. Så vi redder Josh. God, Ash. I'm sorry. Chris, please. Oh, God. Redder Josh, tror jeg. Bumsy! No, it's a mistake. It's not what I meant. Jeg tænkte det, jeg vil. Josh, I'm so sorry. I didn't mean for this to happen. Sige han okay. Ah, ikke helt. Bedre valgt dræbe dem begge. I'm letting you down. Shh, stop, please. Come on, let's get you down. Come on, we're gonna get you out of here. Så var det dumt, vi valgte hende at dræbe hende. Så ved hun det garanteret det nu. At vi forsøgte at dræbe hende. Ups. Det var ikke pigen. Jeg valgte, at det var pigen, vi skulle dræbe. Den ville bare ikke dræbe hende alligevel, åbenbart. Ashley! What? Who's blood is that, Ash? Are you okay? Chris, what happened? Josh, what, dude? He said
Wait, not what? Right in front of us, man. What are you talking about? There's a maniac. Maniac? Oh my god, we gotta get out. You could have out. At least picked it up. There's a maniac, and he was, there was a saw, it was either him or Ash, and I don't know what to do. Come right through, man, spill it out fucking everywhere. What? Oh my god, Chris, what? And I killed him. What, Chris? I killed him. Det ville ikke være skrækkeligt, hvad du skulle vælge. Selvom det ikke er en skyld, personen dør, så får man alligevel skyldfølelse på en eller anden måde, vel? Chris, she's right. But who knows who'll be next, right? We just gotta go. Yeah, we gotta go. We'll go get help. No, you just wanna save yourself. No, I just don't wanna make hasty decisions that get everyone killed. You can get everyone else together and I'll go get help. With Matt, right? Okay. Nu vil hun alligevel ikke gå alene, hende der skidringen. Det gad hun godt tidligere. Vi skulle sikkert tage Josh og så dræbe den pige. Nej. Det er jeg rimelig sikker på. Den flyttede sådan der, så fik den lige et flæks i hovedet. Hej igen. Things are getting pretty tense up there, aren't they? Yep. Det kan blive noget. Hende så godt fint, eller nej, det gør det ikke. Altså, det, jeg ønsker det ikke altid, at lort skulle ske. And you think that these poor people are getting what they deserve? Nej, jeg synes ikke. Altså, skal jeg lege psykopat her i det her? Det er som om... ja, hvem er du? Godt spørgsmål. Trying to help you. And this game you're playing. You understand that it's not good for you. It's not good for anyone. Nope. And I can't say that you've been very charitable in the way you play. Hun siger det. Han bliver mere syg i hovedet, ham der, ja. Han bliver vist kun mere og mere strange. Sølle kanin der. Nu har den mistet hovedet også. Eller... Hun går over i hvert fald. Du gør mig bange. Do you even believe that I am real? Men tror du findes? Ja, selvfølgelig gør du det. The heart of the problem, it all comes down. Problemets kerne, what? Fra ægte og ikke ægte. Dr. Hill. Det burde være Dr. Phil. Det er ikke helt så creepy, synes jeg personligt. Nej, det er mere til, der er så mange jumpscares hele tiden. Lot of things. None of them nice. Quit it. Here's our one-way ticket to the spirit realm. I've just been through enough spooking for one night, okay? I see a hot bath. Ah, hun skulle i bad, ja. So have fun. Det er som hun stadig hygger sig med det. Jessica! Oh my god! Oh my god! Shit! There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? Det skal vi nok finde ud af nu, om han kan. 6 timer til solopgang. Jeg ved, om det er der, vi så bliver reddet. Jesus. That's really not good. Det må være, jeg må ikke være koldt, det der, mand. Sådan tog jeg grunden. Lige på ulve. Pynt op til jul i år. Jeg skal prøve at se, om vi kan lave en julepynt i baggrunden der, eller et eller andet. Jeg ved det ikke. North, west, et eller andet. Jeg er ikke lidt en superhelt, han prøver at hjælpe.
Ja, jo, det må man sige. Jeg kan dog ikke helt forstå. Altså, hvad er hans plan? Vil han dræbe ham der, eller hvad? Let's get a closer look. For at få hævn, eller... jeg ved ikke helt, hvad det er, han vil. Det er nok nærmere der, som vi er står. Ja. Okay. Julen næsten sidste år. Jeg skal også sådan der. Lige nu, der har jeg en heks. Der har jeg faktisk ikke, hvordan den går lige ind og tænder. Det har jeg fuldstændig glemt. Forkert, mand. Hvad sker der, Molle? Jeg har fuldstændig glemt at tænde her til aften. Men jeg har sådan en i vinduet her på siden, der har sådan en heks, der står og propper ting i gryder og snakker med sin kat og sådan noget. Yes, dem julemand, han kommer op igen i år. He's all, eller han er ikke altid op, men han kommer op hele december, ja. Er det samme med her til Halloween her, der har haft sådan en nisse, ikke en nisse, en heks op. Jeg har bare lige jeg har ikke lige fået lavet nogen video omkring det. Det skete ikke lige helt. Så det beklager jeg. Så. Jeg overvejer lidt, at man skulle lave sådan en 24 timers Halloween-udfordring-agtig i morgen, hvis jeg lige får tid til det. Der er sådan en forladt skøjtehal her i Aalborg. Så man kunne lave en sjov video ind i. Det er bare lidt creepy at være derinde i virkeligheden, så. Awesome. Condemned. Okay. I henhold til loven erklæres det øjeblikkeligt ulovligt opholdelse af denne bygning. Fra 1954? Det er sindssygt langt tilbage. Så skal vi lidt bare ind. Altså, vi skal lidt bare derind. Og der er noget åbent. Flot. Så er det lidt chapel der, eller hvad? Yeah. Wow. Hvad laver du også her, Mike? Altså. Så jeg skal have et security pass for at komme ind. Og det har ikke virket siden 4, hvad hedder det? Det har ikke virket sådan 50 år eller noget i den stil. Næsten 60 år. Og så skal jeg have et security pass til lovet. Giver det ingen mening. Ja, det var da Bilka, de åbne 24/7. Jeg lavede den channels. Og jeg var der cirka i halvanden time eller sådan noget i den stil. Og optagede videoen. Jeg var bare så sent, at der ikke rigtig var nogen andre mennesker, så... Det var... The reason! Men chok, den fik mange... Den fik en del views! Det er lidt over 60.000, så... Jeg tænkte, hvis man lavede en lignende, hvor man... Larer, som om man var... 24 timer i en forladt skøjtehal. Som rent faktisk er forladt. Men... Dog godt smadret indvendigt, fordi at... Folk, de åbenbart går rundt inde i sådan en... Det er mere lige, om jeg lige tør. Ja, hvorfor går vi ikke hen mod Morge? Hvad hedder det? Ja. Det her halløjse. Ej, der kravler alt muligt lort rundt omkring. Okay, medarbejdernes lægerapport behandlede lægede... Rapporten omhandler den ind... ledte tilstand af de 12 minearbejdere efter stenbrud i minen og efterfølgende redning ved Blackwood Pines. Indlægning ved ankomst af de 12 minearbejdere ved sanatoriets medicinske afdeling havde vi forventet at finde afmærrede skaller og mænd, som var sultne og forvirrede. Heldigvis virkede minearbejdernes bevidsthed, eller bevidsthed er relativt sunde, hvilket til sydlandet skyldes deres op.